Velkommen til det danske internetmarked, og velkommen til onlinetilbud.dk. Jeg hedder Jens Vinding og skal her fortælle dig lidt om onlinetilbud.dk. Onlinetilbud.dk er stedet, hvor danske virksomheder kan annoncere deres tilbud. Som kunde får du på onlinetilbud.dk lynhurtig adgang til de gode tilbud, som virksomhederne annoncerer her og nu. Du finder onlinetilbud.dk enten ved at skrive vores adresse her i adresselinjen, eller ved at søge os på Google, som jeg har gjort her. Og så er vi lynhurtigt på siden med alle de gode tilbud. Når du har fundet en annonce med et tilbud, der tiltaler dig, klikker du bare på annoncen, så bliver du sendt hen til siden, hvor at du kan læse mere om det tilbud, du har set, og eventuelt foretage dit køb. Hvis du er ude efter noget specielt, en lille ferie måske, så kan du klikke på en af rubrikkerne, i det her tilfælde ferie og rejser, og se, hvad der gør sig gældende på markedet lige nu. Spis ser spændende ud, så den klikker du på, og bliver sendt direkte videre til Spisers hjemmeside, som fortæller mere om de tilbud, de har til dig. Nederst på siden finder du en bjælke, hvor der står klik her for at få vist de seneste tilbud. Når du klikker på den, bliver de nyest oprettede tilbud vist her på forsiden. I øvrigt rubriceres annoncerne efter, hvor mange klik de opnår. Det betyder i al sin enkelhed, at de annoncer, der er klikket mest på, står øverst på forsiden. Som virksomhed vil du på onlinetilbud.dk få en afsætningskanal, der direkte henvender sig til aktive kunder på internettet. De varer, der sælges, kan både være i fysisk form, eller det kan være håndværkertilbud og tjenesteydelser. Alt, hvad du forestiller dig, kan annonceres på internettet, kan du afsætte gennem onlinetilbud.dk. På onlinetilbud.dk får du en annonceplads, hvor at du let og hurtigt selv kan redigere tekst og billeder. Det kræver blot, at du har lavet en samarbejdsaftale med onlinetilbud.dk, så får du dit login og mulighed for at lave dine egne annoncer. Brugerinterfacet er nemt overskueligt, og for lige at vise hurtigt, hvordan det ser ud, har jeg her oprettet en annonce på forhånd. Når du er kommet godt i gang, så kan der jo altid opstå tvivlstilfælde. Derfor har vi her under hjælp oprettet et antal instruktionsvideoer, så hvis du kommer i tvivl, kan du næsten altid hjælpe dig selv ved at kigge en af de her videoer igennem. Du kan som annoncør købe lige så mange annoncepladser, du har brug for. 1, 2, 10 eller 100. Det er helt afhængigt af, hvor mange tilbud du gerne vil have med ad gangen. En annonceplads koster 100 kroner om måneden, og den er bindende. Til gengæld kan du skifte dit tilbud på din annonceplads lige så mange gange du har lyst til. Udover annoncepladsen skal du også betale for de klik, der henviser kunder direkte til din hjemmeside. Et klik på en annonce koster 5 kroner og 60 øre. Vi har også lavet en mulighed for, at kunderne kan dele dine tilbud på deres egen Facebook-side. Hvis en kunde vælger at dele dit tilbud ud med et klik til Facebook, koster klikket 2 kroner og 80 øre. Du vil dog højst kunne blive faktureret for et klik per kunde per dag. Det kan vi styre gennem deres IP-adresser. Nu, hvor du er blevet rigtig interesseret i at annoncere på onlinetilbud.dk, kan jeg fortælle, at der er en tilmelding nederst på siden under punktet tilmelding, du ser her. En online formular, du udfylder, og så bliver du godkendt af onlinetilbud.dk. Her kan du også læse mere om vores idé. I administrationsmodulet under mine reklamer kan du til hver en tid finde statistik på, hvor godt din annonce klarer sig. Du kan se, hvor mange klik den får direkte til din egen hjemmeside, og hvor mange klik den får til Facebook. I en introduktionsperiode på 3 måneder giver vi halv pris på alle klik. Det betyder, at klik til din egen hjemmeside koster 2 kroner 80 mod normalt 5 kroner 60, og et delt tilbud til Facebook koster 1 kroner 40 mod normalt 2 kroner 80. Alle priser, jeg har nævnt her, er eksklusiv moms. Velkommen til onlinetilbud.dk. Vi glæder os til at få dig som annoncør.